Hej, velkommen til Fialas ugeoplæg for uge 30, 2022. Lad os kigge, der er trukket lidt orakelkort og nogle tarotkort, og jeg er gået i haven, skulle jeg til at sige, udenfor helt et sted, og sat mig et helt neutralt sted, optager video, og et dejlig energi her. Der var lige dejlig sol lige før, nu der kom der lige lidt regn lige før, jeg optog en video. Men jeg blev siddende, og nu sidder jeg, nu der er tørvejr, så vi tager en video mere her for uge 30. Lad os se, hvad der sker. The Seas of Mintaka her med et orakelkort. Den siger, du ser potentiale. Du bringer alt det ubevidste ind i lyset. Det vil sige, det du måske ikke har set, det du ikke indser, eller det du skal bruge til at manifestere, det der måske har ligget hen her i noget tid i forhold til at være ukendt for det, der ikke er lyset. Nu siger jeg det lige sådan, som man siger ordene hele tiden, det, der ikke er lyset. Fordi der er nogle veje, så der er to, der følges ad. Der er noget, der skal til at følges ad. Der er noget med kærligheden her, der skal manifestere sig herfra. Og for at kunne følge i kærligheden, skal der ikke være skygge, skal der ikke være mørke, skal der ikke være tung energi, ballast fra tredje dimensionen længere. Fordi I skal kunne flyde, du skal kunne flyde herfra og være oplyst, så du både ser dit potentiale herfra, ser din sandhed herfra, ser den fine busk her bag. Har sat mig lige herud, fordi jeg har brug for, jeg skal have grønt i alt. Så der siger jeg ved hver video, ved det godt. Men jeg skal simpelthen have grønt i mine malerier og i min rundt omkring mig hele tiden, fordi jeg ved, at jeg er min egen sandhed. Jeg er mig selv. Jeg har hele færdig. Jeg er min egen sandhed, og det er simpelthen så skønt. Så skønt, så skønt. Så jeg opfordrer alle til at blive jeres egen sandhed. Og i femte dimension, ikke på tredje dimension, men i femte dimension selvfølgelig, så du kan blive fyldt op med din egen kærlighed og fyldt op med muligheder. Der er selvfølgelig de bedste for dig herfra. Så du ser potentiale, og du skal bare se det, der kommer til dig i den her uge i forhold til potentiale. Og du skal bringe det ubevidste ind og give det lys her i denne her uge. For ellers kommer et tarotkort her, The Fool. Kontra The Fool, fordi ellers bliver du den. Og hvis du ikke kan, så er det nemlig fordi, der skygger. Hvis du har modstand på det, så læg mærke på det, så har du skygger stadigvæk. Det vil sige, den her energi af mørkets kraft, der ikke vil slippe din energi, så kan din energi ikke flyde afsted imod det skønne, lette, famøse liv i femte dimension, frihedslivet, sandhedslivet, kærlighedslivet. Der er noget, jeg lige har gribet mine kort, der er ved at blæse på mig til. Jeg skal lige passe på, for det blæser op på mig til lige. Jeg sidder udenfor. Blæste lige op, ligesom jeg gik ud selvfølgelig, ikke? Typisk. Så The Fool handler om at tage ansvar. Du skal helt ud, måske helt ud at stå, eller du står måske alt længst ude, men du kan ikke tage det her skridt. Du kan ikke komme op i femte dimension og blive fri, før du tør manifestere, før du tør arbejde dybt nok ind i dig selv i forhold til at opnå og blive bevidst og få skabt, så der er plads til din sandhed, og ikke længere, lad være med at blæse, ikke længere bliver holdt tilbage i det gamle energiniveau, som ikke beriger eller bidrager. Jeg skal lige passe på, når jeg tager min kort. Five of Wands, fordi du skal passe på her i den her uge, at du ikke lader dig gå i ring, og ikke lader dig stoppe, og så derfor er det vigtigt, at du ikke slåsser, altså at du ikke tager kampen, men går ind i overgivelsen, går ind i ildtegnets kort og tager rejsen, træffer valgene, træffer
her i uge 30 ligger. Jeg har ikke lige min kalender med, men jeg mener helt sikkert, at det der fuldmåne ligger netop i, i krabsen. Jeg har lavet den, jeg kan bare ikke lige huske, der. Det er lidt løve. Jeg kan sgu ikke lige huske, hvor langt vi er. Men der ligger nemlig noget... Nej, det er krabsen. Så der kommer noget energi her, som prøver at forløse de indre dæmoner, eller de indre... modstande, som vi hver især stadig kan have via de skygger, der har været tidligere i livet. Og derfor er der også Ace of... Ace of Swords. Swords, det er lufttegnets kort. Det handler jo netop om skygge, mørket. Men også om sådan en rationel energi, en lige til lufttegnene. De handler. De har ikke alt det der følelsesmæssigt, som vandtegnene har. De har ikke alt det der grounding på samme måde, som jordtegnene har. Men de har sådan en lige tilgang til det hele. Så der er noget med at stå lige til sådan op for dig selv i denne her uge. Stå op for dig selv og lad slås kampene, lad de andre slås med deres skygger og dem, du ikke kan hjælpe, eller dem, du ikke kan komme igennem til, eller dem, du ikke kan få lov til at hjælpe endnu. Så er det vigtigt, at du manifesterer dit eget og får rodchakra, det er helheden af din opbygning af din basis, basislivet, det vil sige fundamentet, det nye fundament, måske et nyt sted at bo, eller du skal måske opgradere din bolig, eller du skal have et nyt arbejde herfra, fordi det skal være din sandhed herfra, hvad det er, du laver. Det skal ikke bare være noget, du har. Det skal være noget, der giver mening for sjæl, for rejsen, for din mission her, fremadrettet her i det her liv. Så der er S'et svårt. S'et er altså en afslutning og en ny begyndelse. Så der kommer ind her netop, mener det med fuldmånen ligger her, at, eller en nymåne, nej en fuldmåne. Jeg kan sgu ikke huske det. Ej, hvor er det tjern. Der er lige noget skygge noget, fordi jeg arbejder for nogen, der lige går ind og... Nu kan jeg ikke huske, normalt så ser jeg nemlig bødler i min kalender, som jeg ikke har med mig her. Nej, men det er lige meget med fuldmåne, men det er fyldt nymåne. Men der er bare her i den her uge virkelig noget afslutning og ny begyndelse, der giver mening. At der ligger en måne her nemlig. Det gør det også. Ja. Nå, fedt med det. Page of Pentacles, der kommer om måne. Jeg plejer at lave månevideoer her, nemlig med fuldmåne og nymåne til specifikt, så de kommer hver for sig. Page of Pentacles, der kom jordtegnet. Så har vi jordtegnet her. Hun sidder her netop i sin sandhed, i det grønne. Arbejder med sin følelse. Hun spiller. Hun arbejder sig fri. Hun healer. Hun prøver at arbejde med sine følelser i hjertet og få noget til at gro inde i sig selv på den nye måde. For vi skal jo til at have noget til at gro på en ny måde. Vi skal jo ikke bare slette alle sammen og ikke have noget. Du skal have noget nyt til at gro. Du skal have noget nyt til at blomstre. Du skal have nogle nye følelser til at komme i sving, så de kan elske igen og blive. Og du kan blive elsket igen og blive elsket igen på det nye niveau. På det høje niveau, hvor det fantastiske, lækre femte dimensionsplan, der er ærlighed, der er kærlighed, der er renhed, der er opblomstring. Og igen, som vi siger, den grønne busk her, se hvor flot det står i kontrast til korterne. Det er jo helt malerisk. Det er lige til mit maleri, det her. Jeg har lige lyst til at lave maleri igen med de her farver, kan jeg se. Og de her, jeg tror, jeg skal bruge det kort her, og de her til næste maleri her. Så vær ikke bange for at give dig selv tid til at mærke her. Træk stikket her. Træk stikket, når du har brug for det her fremadrettet. Fordi det kan jo være et halvt år, det kan være flere år, før man kommer i femte dimension. Alt efter, hvor langt du er spirituelt udviklet, kontra hvad du mangler at heale. Healing er det stærkeste våben i forhold til at blive fri. Det vil sige, at man går ind og graver og ind og sletter, ind og forandrer og sletter den gamle energi, der ikke længere skal være i din krop, sind og sjæl. Der kommer lige noget i halsen, så der kommer noget med noget
i halschakraet her om lidt, kan jeg mærke, at der ligger også noget blå kort her, der kommer her. Så er der noget med halschakraet. Blå farve. Så Page of Pentacles handler om et nyt kapitel. Så et nyt kapitel i forhold til dine værdier, til din udlevelse, til hvad der er ægte for dig herfra i forhold til dit indhold, livets sandhed. Vi har Weight of the World, orakelkort, vægten af verden. Der er noget med let go. Det er ikke dig, der skal bære på det. Og netop boundaries. Alle de her restriktioner eller indre dæmoner, der prøver at holde din energi fast. Det kan være andres dæmoner, en du bor sammen med, eller andre omkring, der prøver deres dæmoner prøver at holde dig fast. Hvis du nu er sådan en sprudlende lys energi, der bare kører fremad i sandheden og kærlighed, så kan du også møde, at noget prøver at trække dig væk, og prøver at få dig til at falde ned eller tilbage noget gammelt eller noget stadig væk, som, ej, det kan da ikke være godt nok, eller nogen prøver at tale dig fra noget, eller tale dig til at tilpasse dig i nogle sammenhængende mellem mennesker, mellem muligheder. Pas på fremadrettet herfra. Weight of the world, det er din verden, så længe du flyder, så længe du er over vandet, så længe du tager ansvar via manifestation, via valg, via kommunikation, så er du altid på vej. Og se her, jeg har begge bluser blå farver her, mens jeg laver de her videoer. Har lige købt faktisk den her lyseblå. Jeg har faktisk også lige købt en anden lyseblå bluse. Jeg har ikke købt tøj længe, og de her to lyse, den ene lyseblå her. Jeg tænker ikke så meget over det. Jeg skulle vel egentlig også have haft en grøn, men der hvor jeg var, kunne jeg ikke finde noget grønt. Ellers så havde jeg også købt en grøn og blå farver af, fordi det er manifestation, det er kærlighed, det er hjertechakraet, det grønne, og selvfølgelig manifestation, kommunikation og valg af det blå. Så det er to vigtige elementer kontra rødchakraet, rød farve, nede i bunden af korset, at du healer fortiden for at kan blive og komme videre. Så boundaries, det ligger i roden, kan du se her. Der er lyserød, det er rødchakraet, rød, bordeaux, rødchakraet i bunden af din krop her. Weight of the world, slip fortiden, heal fortiden, så du bliver dig selv herfra. Der er big picture thinking, stort billedtænkning, ligesom når jeg er selv kunstner, så jeg ser sådan allerede farverne, inden jeg starter i maleri, eller når jeg begynder at male, jeg aner aldrig, hvad jeg går i gang med at male. Jeg har ingen idé. Det kommer bare, så bygger jeg og bygger og bygger, og så lige pludselig så er der et maleri eller et eller andet, og så ligger der skjult alle mulige noget, man kan se i et eller andet nede bag i maleriet. Nede sådan, der er bygget sådan op på, altså man bygger, og lige pludselig er der kommet noget fra, og jeg tænker, gud, nå. Og så har jeg ikke set det, så står det langt væk et eller andet sted, så jeg tænker, gud, der står der en dame derovre, eller et eller andet. Så der er sådan noget med big picture thinking. Tænk stort, hvad er vigtigst for dig? Hvad gavner dit liv herfra? U30, vi er henne snart, sommeren er ved at i hvert fald gå på dvale. Jordens transformation er lige ved at virkelig slippe taget skridt for skridt her omkring. Fordi der er sådan en overgangsperiode for det, vi har skulle rykke fra 3. dimension og til skygger. Så der er stadig noget, måske der står Pleiades energi, visionary, at se visionært på helheden af livet, og inspired ideas, være inspireret af de idéer, som kommer til dig. Altså jeg fik lige en idé med at gå ud og optage video her til morgen. Jeg var altså ikke engang stået ud af min seng næsten, og det er lørdag morgen. Så skulle jeg lige træne yoga først, og lige bad, og så gik jeg ud her i en gård og satte mig i fred og ro, ikke nogen nabo i nærheden. Fordi jeg får fred til at optage min video. Sådan får jeg det bare ind. Jeg får det bare sådan, jeg planlægger intet her i 5. dimension. Der er ikke noget med at planlægge noget, eller noget som helst. Det kommer bare sådan der, fordi så er der ikke nogen skygger, ved noget. Så kan man få det bedste ud af sit liv, ved at man bare er ren og bare gør det, når det passer, når jeg får det ind. Så der er sådan noget inspireret idéer til, hvad om lidt så skal jeg male her igen. Lidt senere her skal jeg lige have lavet nogle malerier her for nylig. Inspireret af min orakelkort. Jeg plejer selv at male min egen kunst.
og skulle fortolke, og tænkte, det kan jeg simpelthen ikke. Men jeg har lige fortolket nogle af mine, sådan nogle orakelkort. Er det ikke, er det, jo, det er faktisk nogle af dem her i den her serie. Jeg tænkte, det kan jeg simpelthen ikke male det der. Og alligevel, så ser det sgu meget godt ud. Og det ser lignende kortene, så jeg bare sådan, wow, nå, det kan man også. Fordi jeg intuitivt lytter til det, der bliver sagt opfra. Så big picture thinking, du kan alt, du kan lære alt. Jeg har aldrig set, at jeg selv er kunstner. Jeg sad engang for mange år siden, 15 år tilbage, tror jeg, eller sådan noget. 17 år, jeg skulle ikke lige det omkring. Hvor der sad en klaverant for første gang, jeg prøvede det, efter jeg havde cancer. Eller jeg var i cancersygdom. Så tænkte jeg, så fandt jeg sådan en, der er en tarot-mamma. Jeg er også selv tarot-mamma, det ved jeg godt. Men sådan en virkelig hula-bula-bula inde i København. Og kører helt ind til hende, og hun siger bare alle mulige ting. Hvor fanden ved hun det fra? Jeg vidste ikke noget om noget som helst engang. Og stadig hendes budskaber bruger jeg stadig til noget i dag. Er det ikke vildt? Efter 15-17 år. Det er virkelig vildt. Så der startede jeg med cancer, eller da jeg havde cancer, så der begyndte jeg lidt efter at begynde at male. Der havde fået ind med at male. Jeg tænkte, hvad male? Jeg kan sgu ikke male. Jeg har aldrig nogen som i livet malet. Jeg er dårlig til at tegne. Jeg kan ikke noget. Så fandt jeg ud af, at jeg er ret god til farver og sådan noget, at sætte tøj sammen og sådan noget. Men og så er det bare kommet. Og så kom alt det spirituelle bagefter, som jeg heller ikke vidste, jeg kunne. Eller var. Jeg er fisk. Det største spirituelle tegn på jorden. Hallo. Jeg havde en mor, der også var fisk, der aldrig opdagede. Eller hun vidste godt, men hun fik aldrig brugt det. Så på den plan. Så det har hun hjulpet mig til. Så vi har lige et orakelkort, det sidste her. Surrender to the sweetness. Så vi skal overgive os, så vi kan opnå alt det sødme, der er i livet herfra. Alt det grønne, sandheden, kærligheden, mulighederne, gro, vokse, grøn, blå, manifestation, turkis her, grå, rudchakras farver, grønne farver, sandheden. Hvad står der inde på kortet mere? Venus-energi, kærlighedsenergi, Venus-planeten, pleasure, joy, gør det godt for dig selv, make love to life. Du skal elske dit liv. Du skal skabe dit liv, så du elsker dit liv. Så livet elsker dig. Så pyt med ved alt muligt andet udenom. Fordi når du elsker dig selv, så er der ikke nogen, der kan tage det fra dig. Og så vil du tiltrække via din energi ægte kærlighed. Ægte. Alt vil springe ud, ligesom det her flotte, grønne busk her bag. Og gro og gro og gro, når du elsker dig. Og tør, kan og er det. Så det vil sige igen, tilbage, weight of the world handler noget om, hvis vægten af verden stadig følger med dig, så skal du have healet al den tunge energi, alt det, der har været, så du bliver fri. Og netop kan surrender ind til al den her smukke energi, som kommer herfra på jorden og fremadrettet. Men vi kan ikke opnå den, vi kan ikke tiltrække den selv, hvad jeg siger, før vi selv er det. Før vi er rene. Du kan ikke tiltrække en ny, dejlig femte dimensions sandhed ind, før hvis du ligger med en tredje dimensions usandhed et eller andet sted i dit liv. Så healing, healing, healing. Spring ud. Bliv færdig med det gamle liv, så hele dit liv kan blomstre herfra. Så jeg håber, du får en fantastisk uge i den her uge, og vi ses i næste uge.